Nu har vi eksperten Ove Berdel på scenen. Værsgo, Ove. Tak for det. Jeg hedder Ove, og jeg er fra nødkirurgisk afdeling her på Rigshospitalet. Og hvis I synes, at min dialekt tænder de næste 10 minutter, den knækker lidt, så er det, fordi jeg er norsk. Og hvis I synes, det stadigvæk er mærkeligt, at jeg taler, som jeg gør, så vil jeg sige, at nu har jeg boet her i 20 år. Jeg har forsøgt at lære mig jeres sprog i 20 år, jeres lortesprog, ikke? Så nu er det, hvad det er. Titlen hedder Boremaskine, Hammer og Mejsel. Det er ikke det, neurokirurgi handler om. For det første er det meget sjældent, man bruger hammer og mejsel i neurokirurgi. Men det, som neurokirurgi handler om, er primært vurderinger og beslutninger. Meget gerne på baggrund af en klinik, meget kort klinik over telefon, og meget baseret på billeddiagnostika. Så neurokirurgi handler altså om beslutninger. Så vi så et scenarie her, og det er to ting, der stikker i øjnene, eller som man kan høre, som er vigtige i den her kontekst her. Og det er den akutte indsættende hovedpine. En spontan, akut indsættende hovedpine, ledsaget af et bevidsthedstab. Så umiddelbart tyder det jo på, med den akutte indsættende hovedpine, at vi er ude i noget vaskulært. Det er ikke en tumorprogression, som har stået på over 3 uger. Det her, det er noget, der kommer instant. Derover har vi et bevidsthedstab. Og for at få et bevidsthedstab, så skal du have en påvirkning af enten bihemisfære, eller du skal have en påvirkning af din retikulære substans. Så det er altså en alvorlig cerebral, en tentativ cerebral problemstilling, vi har med at gøre her. Så hvad tænker jeg? Jeg tænker, at det her med den spontane hovedpine, den spontane akut indsat med hovedpine, som en thunderclap, tyder på en vaskulær cerebral problemstilling. Bevidsthedstab i det her fald, startede med et krampeanfald, tyder på, at vi har en cerebral påvirkning lige oveni. Og indtil andet er bevist, at det her er en spontan interkraniel blødning. Og det er sikker på, at de fleste tænker på også, ikke, når I så her, det her scenarie. Så det her er en spontan interkraniel blødning, indtil andet er bevist. Så hvad skal vi så gøre? Hvad er min tankegang derefter? Det her, at få et opkald som det her til vores vagthævn, er ikke så usædvanligt. Det skal hyppigere, man tror. Så det, jeg tænker, er, den her patient skal stabiliseres, hvor han er. Den her patient skal så godt som muligt ABC stabiliseres, hvor han er. Det er det allerførste. Og så skal den her patient udredes yderligere. Og med hvad skal han udredes? Hvornår skal han udredes? Det kommer vi lidt tilbage til. Og patienten skal transporteres til det sted, som kan udføre den her udredning. Det er det, jeg tænker på allerførst. Vi skal lige finde ud af, hvad en fejler. Vi skal lige få afkræftet den her interkranielle blødning, og se, hvad vi kan gøre ved det. Så først skal vi flytte ham. Og hvor skal vi flytte ham henne, og i hvad for et tempo skal det foregå? Det afhænger jo af nogle faktorer. Det afhænger af, hvor er vi henne? Er vi på Sankt Hans Torv, eller er vi på Falster? Det afhænger af den kliniske tilstand, patienten er i. Hvis patienten er vågen, så kan den her patient godt flyttes til et lokalsygehus. En vågen patient med hovedpine kan godt flyttes til et lokalsygehus, selvom det lyder som, det kunne være en spontan interkraniel blødning. Hvis en patient på Sankt Hans Torv er dybt bevidstløs, eller ind i byen her, så kan den, og er dybt bevidstløs, skal den patient meget gerne køre til et sted, som har en neurokirurgisk ekspertise. Hvis den her patient, som er med den hovedpine og bevidsthedstab, er på Falster, så må man se, hvilke muligheder man har. Men der kan man godt, synes jeg, forsvare, at man kører til den lokale sygehus, får lavet de nødvendige udredninger, løbende i kontakt med os, og så lægger vi en plan for lige præcis den patient. Og har man en ambulance stående klar, har man et helikopter stående klar, de to ting betyder også en del, ikke? Man kan sagtens nogle gange tager det længere tid at transporteres med helikopter, end det gør at køre med ambulance. Det er afhængigt af, hvad man har for hånden. Så patienten bliver kørt til et relevant sted og skal udredes yderligere. Hvad er det, der har forårsaget den her problemstilling? Vi kan ikke udtale os om prognose eller noget som helst, før vi har set, hvad er det reelle problem. Så hvad skal vi udrede ham med?
i den her akutte fase? Skal vi lave en MR på ham? MR er jo god til væv, men har ingen plads i den akutte udredning af en cerebral vaskulær problemstilling overhovedet. Skal vi lave nogle kravundersøgelser? Skal vi foretage en arteriografi eller noget lignende? Der er ingen rolle i den akutte fase i sådan en patient. Skal vi lave en CT med kontrast? Kontrast har ingen rolle i det akutte forløb. Det her handler om at lave en almindelig tomskanning, en CT-tomskanning uden kontrast. Den er god til at se på blod, frisk blod, og den er god til at se på de akutte, umiddelbare, interkranielle trykforhold. Og det er det, vi har brug for. Hvad så med en CT-angio? Skal vi også lave en CT-angio? CT-angio har ikke nogen rolle i det hyperakutte forløb. En CT-angio handler om at kigge efter den udløsende årsag til en hjerneblødning. Vi er ikke ude efter den udløsende problemstilling, vi er ude efter, hvad er problemet. Så ikke nogen CT-angio. Så en CT uden kontrast er the gold standard for udredning i det her forløb her. Man skal ikke bruge tid på at lave en CT-angio. Man skal ikke diskutere. Det skal bare laves. Så den her patient får lavet en CT, og en CT med den historie kunne jo være flere forskellige ting. Og desto mere nuanceret anamnese man får, historie man får, desto mere kan man pinpointe sig ud på, hvad tror man mest det er. Ikke? Den her patient kunne have en spontan interkraniel blødning. Det er det første billede, ser til højre. Det er en stor ICH med masseeffekt. Der vil man forvente hemiparese og lignende fokale udfald, som det ikke lød, som patienten har. Han kunne have en lille ICH, som på billede nummer 2, men en IVH, intraventrikulær blødning. Patienten kunne have et spontant akut subduralt hematom, meget, meget sjældent, men det forekommer. Igen vil man forvente nogen form for lateralisering. Eller så kunne patienten have en subarachnoidal blødning. En subarachnoidal blødning, som er jo en interkraniel ekstracerebral blødning, som ligger i patientens cerebrospinalvæskerum, primært ind under hjernen. Ikke? Patienten får lavet sin CT, og det viser sig, at den her patient har en subarachnoidal blødning. Som tydeligt kan se på scanningen ved, at femkantcisternen i bunden af kraniet er udtamponeret med blod. Så på få sekunder får den her patient fuldstændig udtamponeret sit likvarum, det rum, som hjernen står og pulserer i. Det giver jo en akut meget svær trykforhøjelse i hovedet, dermed et betydeligt forhøjet interkranielt tryk og hovedpine. Den her blødning vil også genere hans hjerne globalt, og det er nok det, der udløser patientens krampeanfald. Så hvad tænker vi? Hvad er det, vi siger til jer, når I ringer til os? Så siger vi, vi har en patient, sådan en historie. Patienten er nu bevidstløs og er intuberet. Vi har lavet en scanning, den viser SAH. Vi vil altid se scanningen selv. Vi vil aldrig kun stole på den lokale radiolog. Vi vil gerne se den selv. Så siger vi, giv 1 gram tranexamsyre. Det er i forhold til reblødningsrisiko. Og så begynder vi at planlægge overflytning til os. Alle de her patienter skal flyttes til os. Og vi modtager ca. 200 af de her om året, rundt regnet. Og vi tager dem ind i forhold til, at vi laver den yderligere udredning efter blødningsetiologien. Vi tager dem ind, så at vi kan begynde at stabilisere patienten medicinsk, og stabilisere patientens interkranielle tryk med eventuel kirurgi, og planlægger definitiv behandling for at undgå blødningsrisiko. Derfor tager vi de her patienter ind. Og de er typisk indlagt i en 3 ugers tid. Uanset om de er helt vågne eller dybt bevidstløse, så ligger tidsrammen cirka der. Og den akutte stabilisering af ICP vil for de her patienter betyde, at vi lægger et ekstra dræn på dem. Ekstra dræn tager likva ud af den kranielle kasse, bringer trykket ned, og derudover er de her patienter i en høj risiko for senere udvikling af hydrocephalus, så det ender med ekstern drænage, stort set alle sammen. Så vi tager patienten ind til stabilisering og planlægger den yderligere udredning. Yderligere udredning efter etiologien, 80% er jo aneurismer, den behøver ikke nødvendigvis at foregå den samme dag.
Det kan sagtens forsvare at vente til dagen efter, fordi blødningsrisikoen det første døgn er ikke højere end 4%. Godt nok er en reblødning forbundet med en 80% mortalitet, men der er altså, det er kun 4%, der rebløder i det første døgn. Så vi tager patienten ind, stabiliserer patienten, giver som regel patienten en ekstern dræn, og så venter vi til stuen står op, og så laver vi de nødvendige karnesøgelser, og så begynder vi derefter at planlægge den definitive behandling af aneurisme, eller hvad blødningsårsagen nu måtte være. Og i forhold til aneurisme er det jo to behandlingsmodaliteter. En åben, og en via lysken, som han skal fortælle mere om. Så er det, hvad er det, vi har i vores værktøjkasse? Jamen, det er ikke hammer og mejsen. Det vi har, og det jeg gør, jeg kontakter min intensivlæge, fortæller, at vi har en SRH-patient på vej. De er jo så vant til at håndtere den her slags patienter. Så jeg skal have en intensiv plads klar, og jeg skal have en anestesiolog, der er med på, hvad det her handler om. Jeg skal have kontakt til min operationskoordinator. Vi skal have en stue klar for et akut anlæggelse af dræn. Vi skal have en kirurg, der kan lave det. Og alle nødkirurger er jo høje, mørke og mystiske. Og se verden igennem sådan nogle lupbriller som det her. Og lægge et ekstra dræn er jo noget af det første indgreb, som nødkirurger de lærer. Så det er noget, som ligger på rigtig, rigtig, rigtig mange hænder. Og et ekstern dræn skal vi have udstyr til, og det er en lille pakke. Det tager 5-10 minutter at lægge sådan et dræn, så det går hurtigt. Rigtig, rigtig, rigtig hurtigt. Vi kan også lave det i patientens seng. Vi flytter bare patienten med sengen ind på lade, for vi det gjort. Og når det kommer til den definitive lukning af aneurisme, så har vi selvfølgelig udstyr til det. Det er ikke hammer og mejsel, men boremaskinen kommer meget i brug hos os. Man kan jo ikke lave ting i hovedet, uden at have åbnet hovedet. Så det er det, hvad der er i vores værktøjskasse. Så skal vi have lidt fra intensivlægen. Men jeg synes, ja, det skal vi jo, men vi skal lige give dig en hånd først. Det synes jeg. Det er. Okay.